Jeg er herude i kirsebærplantagen, og det er jo stilhed før storm. Vi skal høste om cirka 3 uger, og det jeg i hvert fald kan konstatere, det er, at der er jo en meget fin sætning i år med kirsebær. Så vi glæder os sindssygt meget til at høste, fordi sidste år var jo altså mildest talt rigtig ringe. Det der skal ske nu herude i plantagen, inden vi høster, det er, at vi skal lige have slået græsset og slået lidt ukrudt væk omkring træerne, så høstmaskinen kan komme til uhindret. Det er en fryd at se, at bladene er sunde og kirsebærne er sunde, så vi har været gode til at passe træerne i år. Og det har faktisk også været nemt, fordi det har ikke regnet så meget. Så det er faktisk nogle rigtig sunde træer, vi står og skal have med at gøre med nu her i høst. Glæd jer, fordi der kommer kirsebær i år.